Her er jeg så oppe i kabelbanen ved Kuranda, og som man kan se har man et flot udsigt ned til Barron River. Og bag mig de imponerende Barron Falls. Kabelbanen her kører igennem hen over en masse regnskov. Og turen er egentlig ikke så slem som frygtet. Der er langt ned til nogle af siderne, men sådan lige nede under, hvor kabelbanen kører, der er træer og busker og sådan noget, så det er okay. Når man kigger ud til siden her, som sagt, så kan man roligt sige, at der er pænt langt ned. Vejret er ikke det allerbedste i dag, men heldigvis så regner det ikke hele tiden, så det er godt. Kabelbanen ved Kuranda, tæt på Cairns, Queensland, Australien. Så er jeg på den sidste del af kabelbaneturen. Og som I kan se herfra går det nedad med en fantastisk flot udsigt. Og nu er der så langt ned. Men det går. Jeg har lige været af, der er 2 stationer på turen. Jeg har lige været af på den sidste her. Gået en tur i regnskov, som man nok kan se på ruderne af kabelbanen her nu. Så regnede det meget passende. Men alt i alt en rigtig, rigtig flot tur. Kabelbanen ved Kuranda, Queensland, Australien.